Hvad laver han? Er han søvnig? Er du søvnig, unge mand? Din stak. Er du søvnig? Så, du skal bare holde dig vågen. Kom så, kom så. Ja, kæmpe det. Ja. Du skal filme det. Kan du tage billeder samtidig med, at du filmer? Nej, pas på, du banker hovedet ned i kagen, og så får du kage på panden. Det er ligeglad. Lækkert. Kan du tage billeder sammen, når du filmer, eller hvordan? Så lægger man det i seng, inden han falder om. Jeg tror, jeg skal sove. Hvad siger I? Hvad siger I? Det er Peter, ham der. Hvad siger I? Peter? Ja. Hvad er det for det? Vi prøve at lige at mindes. Så, kan I ikke se? Fra Smiles Han er faldet i søvn. Han kan ikke gå mange mere.